Her inden mit kæreste eje slutter vi nyhederne udenfor hos en flok friske og meget dygtige fodboldspillere. Vordingborg IF U15. Drengene er ved at udvikle sig til lidt af en lokal sensation, for de har spillet sig op gennem de sjællandske rækker og ligger lige nu nummer 1 i mesterrækken efter 9 kampe. Og Jakob Kistrup, derfor er træningen nu ved Gåsetårnet. Hvordan er det at træne der? Det er virkelig flot at spille i de flotte omgivelser, som Danmarks Sportscenter har fået lavet her. Og det er dejligt at prøve nogle nye øvelser af, så vi kan få spillet noget anderledes fodbold, end det vi er vant til. Og så et lille break for den hårde træning, vi er vant til. Tak, fordi jeg måtte forstyrre dig. Du må hellere løbe ind og træne videre sammen med de andre. Fremover så vil U15-drengene efter hver overstået kamp overbringe en Fairplay-pris til en spiller for modstanderholdet. Og prisen, det er en invitation til at besøge Vordingborg og en fribillet til Borgcentret. For fodbolddrengene her, de bliver nemlig fremover sponsoreret af Vordingborg Borgcenter. Nu skal vi ud til Sille og Steffen og mit kæreste eje. God fornøjelse. Det må være vores fart. Højre. Fisker.